Velkommen til lektion 1, porteføljestrategi. Jeg tror, vi alle sammen tænker lidt over, hvordan vi investerer vores penge bedst muligt. Og de fleste udgår nok fra, at det handler om at vælge de rigtige aktier, men det gør det ikke. Det handler om at have den rigtige strategi. Det handler om en refleksion oven på det, man gør. Men man har ligesom en overordnet approach. Noget, der binder en. Noget, man tænker over. Ikke hver dag, men simpelthen en tilgang, man har til det at investere. Så det handler jo i bund og grund ikke om, man vælger Genmap foran Neurosearch, eller FLSmidth foran Rio Tinto, eller Nordea foran Danske Bank. Det handler om, hvordan håndterer jeg mine penge, mine investeringer, og hvad for nogle regler skal jeg ligesom gå ud fra. Din største opgave, det er at undgå tab. De fleste tror nok, at det handler om at få den største gevinst. Men det går det faktisk ikke så meget ud på. Det går mest ud på at håndtere sin risiko på en sådan måde, at man undgår at miste hele sin formue. Fordi hvis man taber 50% af sin formue, så er der faktisk 100% op. Når du går i gang med at lave din portefølje, så skal du egentlig anskue så fire byggesten med 25% hver. Hvis du fx investerer for 100.000, så er det så 25.000 i hver byggesten. Der er sådan nogle principper, kan man sige, som de fleste banker egentlig rådgiver efter, og som fx Graham, som er Buffetts lærermester, også går ud efter. Og man kan gøre det her meget kompliceret, eller man kan gøre det meget nemt. Og jeg foretrækker egentlig, at man gør det nemt. Og hvis du ikke vil løbe så stor en risiko, så handler det om at bygge en portefølje med 25% aktier og 75% obligationer eller kontanter. Og det kommer nok bag på mange, men ikke desto mindre, så handler det om, at du vil have et sikkert udbytte. Du kan måske få en 3-4% om året på de 75%, og så kan du ellers handle aktier for 25%. Nogle kobler det her op på, hvor gammel man er, om man har brug for pengene, og hvornår man har brug for pengene. Og hvis du har brug for pengene lige nu, jamen så er det i hvert fald en god idé at have det enten i obligationer eller på en kontantrentekonto. Det er en meget dum idé at spille for sin udbetaling til et hus. Men hvis du for eksempel er i det for the long run, og det er vi jo en del der er herinde, jamen, og ikke har brug for pengene, og måske endda vil tilføre hvert år med mere investering, jamen så skal du nok op i en anden risikokategori. Ja, og det kommer måske ikke bag på så mange, at i den almindelige risikogruppe, der har vi 50% aktier, og vi har 50% obligationer. Og i højrisikogruppen, der har vi så 75% aktier og 25% obligationer. Og det er en meget god rettesnor. Og hvis det er sådan, at du bilder dig ind, at du er en almindelig risikovillig investor, og så ligger med 100% aktier, så bliver du nødt til at tænke om igen. Så det er du ikke. Du er i højrisikogruppen. Graham siger, at det er en god idé at gennemgå ens portefølje halvårligt, medmindre at man er en højintensiv trader. Men de fleste af os vil skulle gennemgå vores portefølje halvårligt. Og når du så der ved Sankt Hans, og der når du skal svare skat, du gennemgår din portefølje, jamen så finder du måske, at dine obligationers værdi af porteføljen er steget, og dine aktiers værdi er faldet. Og det kan måske hænge sammen med, at dine aktier er faldet meget værdi, eller der kan være kursgevinster, hvilket måske er sjældent på en obligation. Det kan der være. Og de giver jo også noget afkast. Og så vil Grahams råd være, at man så køber nogle flere aktier og sælger ud af sine obligationer, hvis man er almindelig risiko. Så prøver man ligesom at justere for at ligge på de 50. Altså man skal jo ikke være religiøs omkring de 50%, men det er ligesom, når man sidder ligesom og gør op med sig selv, om det er det rigtige eller forkerte, man har gang i, men det vil være fornuftigt. Hvornår skal du så købe aktier?
Det toget kører, det hører man rigtig tit inde på Brunvester, og der er noget med at kunne komme med på toget og med på vognen. Og, men det er jo i virkeligheden sådan, at toget kører igen i morgen. Så der er ingen grund til at forhaste sig ind i nogle altså beslutninger. For det meste fluktuerer aktierne op og ned. De kører op og ned. Men det er sjældent sådan, at man misser toget. Altså selvfølgelig kan der være events, hvor man misser ud på en stor nyhed, men det hører til sjældenhederne, så lad være med at gå i panik og køb, og lad være med at sælge i panik. Der er rigtig mange formler ude på både internettet, men også i bøger, som fortæller alle mulige historier om, at det her det er den sikre måde at tjene mange penge på. Og der er faktisk ikke rigtig meget af det, der har statistisk belæg, når du går indeks igennem i 100 år, som for eksempel Graham har gjort. Men en af strategierne, den har faktisk statistisk belæg, og det er den her, jeg lige vil forklare lidt om, som jeg også selv har brugt, og som er en rigtig udmærket måde at tilgå det at købe aktier på. Du har her det kan være indeks, men det kan også være en aktie. Det vil nok typisk måske være indeks, det kan være også det kan også være en investeringsforening, der for eksempel har value aktier eller udenlandske aktier eller amerikanske aktier. Og de ligger og kører ned i kurs her, kan vi se, den starter ud i 55, og så går den ned i 43, og så går den op i 70 og 58 og så videre derudaf. Og ja, en hver idiot kunne sige til dig, at du skulle købe på kurs 43 i februar, og så sælge i kurs 85 i september, og så genkøbe i december i 60. Det er selvfølgelig også rigtigt, at det handler lidt om at købe billigt og sælge dyrt. Problemet er bare, at det kan de fleste ikke. Og det vil sige, at man kan gøre noget, hvor man timer sit opkøb hen over året. Sådan som i stedet for at købe 100% i marts til kurs 70 eller i juni til 66, i stedet for lige at tro man kan ramme bunden og ramme toppen, så køber man simpelthen for eksempel ud over året i rater hver måned for lad os sige 1500 kroner hver måned, køber man den samme aktie, og på den måde så får man en gennemsnitlig pris på 62,2. Det er jo ikke prangende, men det er jo en måde, hvorpå at du ligesom har beskyttet din køb hen over året. Hvis det er en aktie, du tror på, f.eks. Danske Bank eller Novo Nordisk, så har du fået den i en eller anden form for ordentlig pris hen over perioden. Og sandsynligvis skal du så holde dem i nogle år, og det bliver garanteret en god investering. Men den her strategi, den viser sig, at hvis man gør den konsekvent, jamen så outperformer den egentlig indeks. Hvad kan du forvente af afkast? Ja, indeks stiger sådan med en 7-8% om året. Og det lyder ikke af meget, men hvis du starter med 100.000 i år 1, så ender du faktisk med 300.000 cirka i år 15, selv på 8%. Så hvis du er inden for the long run, så er der ikke noget, der er lige så godt som aktier. Så kan man sige, at der er nogen, der er de professionelle porteføljeforvaltere, der ligger på 10%, og nogle af de allerbedste ligger på 12-14% om året. Og det er klart, at i slutenden af den ligning, der giver det meget mere, hvis du analyseret eller årligt kan få 12% hjem. Og det er så vigtigt, at man bruger de 12%, hvis man nu får dem ud i cash via obligationer eller udbytte, at man så geninvesterer det, ikke? Fordi det er den der compounding, det er at rentes, som virkelig giver de store afkast i slutenden. Og så er der selvfølgelig en mand, som er større end dem alle sammen. Og det er Warren Buffett, som siden cirka 58, altså det vil sige i mere end 50 år, faktisk har lavet 27%. Det er derfor, vi beskæftiger os meget med ham. Og prøver at kigge, og det er derfor alle løber beskæftiger sig med ham. Fordi det er en interessant tilgang, han har, hvor han egentlig ikke tager så meget risiko,
men til gengæld så har han en virkelig, virkelig god performance.